Primo Entertainment præsenterer MC's Fight Night i samarbejde med BetSafe og Ekstra Bladet. Jeg hedder Albanovic, jeg er 22 år gammel. Jeg har været MC's Fight Night finale deltager i 2008, 2009, 2010. Har vi tid til det her? 2011, der vandt jeg en gyld mikrofon. Så var jeg med igen i 2013, der tabte jeg finalen til MC Olli. Det gør jeg ikke i år. For grunden til, at jeg er den bedste i bokseringen, da jeg tænker hurtigere end alle de andre. Og så er jeg bedre. Jeg kommer ned på train, der er den der mærkelig intense stemning, der er audition, det går godt. Og det var dommerne enige i, for jeg bliver vist seated it, sådan som jeg har forstået det. Og så har jeg så min første battle om aftenen, hvor jeg møder Simon Klar. Og han er egentlig rimelig god. Jeg har den der første runde, og jeg bliver kaldt ind på scenen. Uffe råber Albanovic. Jeg kommer ind, og train brøler. Og jeg vinder også battlen 3-0. Yeah, det du sagde var ikke pænt smukt. Ham der skal ikke komme ind på linjer, som er genbrugt. Yeah, du er ikke herrehård. Men du genbruger dine linjer næsten hvert år. Okay, homie. Ikke fordi det skal gælde, laver jeg her meget genbrug. Så prøv lige at komme med et tilfælde. Ja, homie, det er på tide, at du skrider. Du laver også her meget genbrug. Åh nej, du går jo aldrig videre. Jo. Så har den kvartfinale mod Klaskefar. Klaskefar er rigtig god, men der er ikke så mange, der ved det endnu. Især ikke på det her tidspunkt. Ja, hvad sker der for den der klamunge? Han er tydeligvis en af dem, der ikke spiser op i det her samfund. Men jeg skal nok hjælpe os alle sammen med det problem. Albanovic spiser altid op, når han er på scenen. Heldigvis så vinder jeg battlen, men det er altså på marginalerne. Så i semifinalen, det skal jeg battle mod Fresco. Og jeg vinder også battlen. Godt nok kun 2-1, at der var en dommer, der lige skulle hjem og se battlen på YouTube en enkelt gang. For at finde ud af, at jeg burde have fået alle tre dommerstemmer. Så har jeg finalen mod min homie Callas. Vi har battlet et par gange efterhånden. Du skal jo have tør sig. Din pære er så lille, din pære er i din dames øregang. Ja, han er en tør for dig. Han smager ikke brugt alle sin spids og hører på dig. Jeg vinder. Jeg synes, jeg er rigtig god i min anden og tredje runde især. Ja, du slipper nu så, homie. Du slipper for det andet med, du bliver nummer to. Når man har sagt af på sin spids, må man også slå. Hvis man har sagt Callas, må man også sige nummer to. Der er sådan en enkelt linje, Callas er ved at slutte sin linjer af, og lige der kommer jeg på den her linje omkring Uno, at den går noget eller... Ikke nok mere at spore din kvinde, jeg vil gerne lige råbe Uno, for jeg er tæt på et vilde. Og folk råber, og det er den vildeste fornemmelse, det der med, når man kan mærke, at folk føler det, man lige har spyttet, ikke? En rejse, købe Captain Doom en frisør. Kalle skal få en hårtransplantation, hvis han spørger pænt. Olli en talepædagog, så den stopper med at lesbe. Janus Forsling kunne godt bruge en anger management coach, tror jeg. Og Fresco, han kunne få et gavekort til en ordentlig tatovør. Klaskefar kan få en tid ved numerolog, så han kan få sig et ordentligt navn. Og Spasmær, han har allerede fået en tid nede ved vægtvogterne, men jeg giver gerne en til. Spasmær er dope. Jeg er træt af, at jeg skulle møde ham så tidligt på aftenen. For kampen for at være whack til kvalifikationen og blive seedet 7. Jeg vil gerne have mødt dem senere, ikke? Men det her det er jo også en battle mellem publikumstarling, som er rigtig god til at underholde. Og så er der jo i al beskedenhed ham, der er lidt bedre til det her freestyle-rap om emnet, hvor der rent faktisk bliver sagt rigtige ord og ting, der giver mening. Ham der, han kan ikke rappe. Han siger, at han har vundet 10 gange. Homie, du har vundet én battle. Jo, det er klart, at du bliver 10 battle. Har det ikke engang vundet i hans karriere. Og det er klart, du får mega slag. Fuck dit dansklærer. Find din matematiklærer og få penge tilbage. Er folk mest til det her gode humør, og er det ikke så vigtigt, hvad der bliver sagt i en rap battle, så skal man holde med ham. Vil man gerne holde med ham, som bliver champ senere på aftenen, jamen Albanovic er her.